Kan man komme for sent i gang med at så investere i aktier? Er der ligesom sådan en alder, hvor man kan sige, at nu kan det i hvert fald ikke betale sig mere? Og hvilke overvejelser skal man gøre i forhold til, hvis man måske er oppe i alderen, eller hvis man ikke lige er kommet i gang, sådan når man er helt ung med at investere? Det her med, om man er, eller om det er for sent for en og med at komme i gang med at investere, det er oftest et spørgsmål, jeg får stillet. Så temaet for den her video i dag, det tænker jeg, jeg vil dele lidt mine tanker omkring det her emne. Altså, kan man komme for sent i gang med at så investere i aktier eller investere generelt set? Det er rimelig lækkert vejr her i dag i Japan, så jeg tænkte, at til den her video, der laver vi det som sådan en walk and talk, hvor jeg altså vil prøve at så tale lidt om det her emne. Husk, I må selvfølgelig rigtig gerne klikke på like-knappen, det hjælper min kanal her super meget. Jeg tænkte, at jeg vil lige snart ud med mig selv, altså lige tale lidt om, jamen, hvordan har min situation været i forhold til det her med at komme i gang med investering. Det var sådan, at jeg begyndte sådan først at interessere mig for investering, sådan at jeg var henne omkring midt til slut 20'erne. Og jeg begyndte sådan først rigtigt at så investere sådan seriøst, da jeg var i slutningen af 20'erne. Dengang, der kan jeg da huske, at jeg også tænkte, jamen er jeg overhovedet kommet tidligt nok i gang? Fordi da jeg begyndte at sådan investere, jamen det var jo sådan set en cirka en 10 års tid efter, at finanskrisen, jamen den havde været i gang. Og hvis man ved, hvordan udviklingen for aktiemarkedet har været i kølvandet på finanskrisen, jamen så ved man også godt, at der har været rigtig stor stigning på aktiemarkedet generelt set. Og så når man måske går i gang på det tidspunkt, så kan man måske godt få den her tanke, jamen nu er det måske for sent, for nu er den her optur, jamen den er sådan set forbi. Men ikke desto mindre, jamen så begyndte jeg jo så at investere, og har så gjort det lige siden. Investerer sådan seriøst hver måned for et rimeligt beløb, og gør det sådan uanset, hvordan aktiemarkedet egentlig udvikler sig. Jeg personligt selv, jamen jeg ville da ønske, at jeg var gået i gang tidligere med at investere. Det ville være rigtig fedt, hvis jeg var gået i gang med en dag, jeg fyldte 18. Fordi så er det jo selvfølgelig ingen hemmelighed, så ville jeg have fået meget mere ud af, eller fået meget mere ud af min samlede beholdning. Et godt eksempel på det, det er jo, at da jeg sluttede på gymnasiet, det gjorde jeg i 2008, og så lige efter, så hoppede jeg ud i et fuldtidsarbejde. Hvor jeg jo, hvis jeg bare havde prioriteret mine penge ordentligt, jo sagtens ville kunne investere et par tusind kroner om måneden. Det ville ikke have været noget problem. Og hvis jeg havde gjort det dengang, jamen det var jo lige her, hvor finanskrisen startede, og hvor aktiemarkedet jo begyndte efterfølgende at se en rigtig stor stigning hver eneste år, jamen så ville jeg jo have haft rigtig mange penge i dag, i hvert fald vist lidt flere, end jeg jo har lige nu. Men det er jo selvfølgelig altid lidt at være bagklog på det her, og jeg kan ikke gøre så meget ved det, fordi nu er den tid jo gået. Men jeg er jo så kommet i gang efterfølgende her i slutningen af mine 20'er. Og nu kan man sige, at det at investere i slutningen af ens 20'er, jamen der er man jo ikke sådan gammel. Man er jo stadigvæk det, man kan betegne som ung. Man er jo selvfølgelig ikke 18 år, men man er jo selvfølgelig heller ikke tæt på pensionsalderen eller sådan noget. Noget jeg oftest hører, eller noget jeg nogen som i hvert fald de ældre generationer, nogle gange siger, jamen det er det her med, at investering, jamen det er kun for unge mennesker. Det er kun for folk, der har mange år på arbejdsmarkedet. Det kan være, at det slet ikke betale sig at komme i gang med investering, hvis man er oppe i alderen. Der er det simpelthen for sent. Det er jo selvfølgelig klart, at man, lad os sige, 70 år, og man begynder at investere i aktier, og man kun investerer 500 kroner om måneden for eksempel, jamen så er det jo nok der, hvor jeg siger, jamen så er det nok ikke der, hvor man måske kan rigtig få så meget ud af det. Dermed ikke sagt, synes jeg ikke, at det er for sent at investere i aktier, fordi man er 70 år for eksempel, eller 75 år, 80 år. Man skal jo tænke på det som lidt et alternativ til at have pengene i banken. Så for eksempel, hvis du bare har pengene stående i banken, og de bare står der, og der pludselig sker intet med dem, jamen så vil de jo bare falde i værdi på grund af den her inflation, der jo gør, at ting bliver dyrere over tid. Så derfor kan det altid, i min optik, give god mening, og så også have fokusering på investering som en del af ens økonomi, hvis man har mulighed for det. Så den helt store udfordring selvfølgelig, hvis man kommer for sent i gang med at investere, det er jo selvfølgelig sådan noget som tidshorisonten. Og man kan jo som 70-årig, så kan det jo være svært at lægge en decideret langsigtet investeringsstrategi. Her vil vi jo af naturlige årsager nok tale om, at man har en lidt mere kortsigtet investeringshorisont. Det gør jo selvfølgelig også, at man skal tænke over, jamen hvad investerer man så rent faktisk i? Når vi tager hele spektrummet fra man er 18 år til man er
eller til man skal herfra igen, altså til man dør, jamen der er det jo selvfølgelig altid vigtigt, at man tænker over ens risiko, ens fordeling, ens investeringshorisont, og så derefter tilretter ens investeringer efter det. Er du 18 år, og du først har plan om at bruge dine investeringer, når du skal på pension, jamen så kan du investere rigtig risikofyldt. Og du kan jo sagtens gå 100% ind i aktier, det vil jeg i hvert fald nok selv gøre. Og du kan måske også godt investere i noget, der måske er forbundet med lidt højere risiko. Er du 70 år, 60 år, op i alderen, jamen så er det jo nok her, hvor man skal begynde at overveje, hvad er det for nogle produkter, man så investerer i. Det kan jo så for eksempel være, at man investerer i nogle lidt mindre risikofyldte aktier, for eksempel nogle value-aktier. Det kan også være, at man skal kigge efter nogle helt andre aktive klasser, som for eksempel obligationer, der jo tenderer til at have et lavere udsving i kurserne. Hvis du for eksempel går til din bank, og du beder dem om at lave en investeringsplan for dig, jamen så vil de som udgangspunkt altid, især når du er oppe i årene, men også sådan generelt set, så vil der altid være en vis del af dine investerede penge, der vil være rettet mod obligationer. Og jeg vil tro, at uden at jeg lige sådan har det specifikke tal på det, at hvis man som 70-årig går ind og siger, at man gerne vil investere, og man gerne vil have banken til at gøre det for en, jamen så vil de nok ligge noget, der ligner 80-90% i de her obligationer. Skal man have så meget i obligationer, det ved jeg så ikke. Men det er bare lige for at pointere, at det er selvfølgelig vigtigt at så tænke over, hvad er det for nogle produkter, man investerer i. Og investering, det behøver altså ikke kun at være aktier, man fokuserer på. Sådan noget som obligationer, det kan altså også være et rigtig fint alternativ. Især hvis man har en lidt kortere investeringshorisont. Fordi tænk et eksempel, hvis man nu investerer hele sin formue i aktier, så har vi en finanskrise, hvor hele markedet falder 40-50%. Og det kan måske gå 5, 6, 7 år, hvad ved jeg, før man får rent faktisk genvundet det tabte. Og så er det måske lidt ærgerligt, hvis man er 70-80 år, der altså er mange år, eller hvad hedder, der jo ikke er så mange år til, man måske kan bruge af sine investeringer. Nu har jeg jo talt meget om det her med, hvis man er helt oppe i årene, man er omkring de 60 og 70. Hvad hvis man så er sådan lidt midt imellem, man måske er i slut 30'erne, 40'erne? Jamen der er det jo selvfølgelig også klart, der kan man jo også sagtens komme i gang med at så investere. Igen her, der er det jo også vigtigt, at man fokuserer på, at man jo ikke har lige så lang tid at investere i, som en, der for eksempel er 18 år. Er du 18 år, jamen, så kan du måske godt sagtens nøjes med at så kun investere 500 kroner om måneden, og så gør det egentlig hele dit liv, fordi du har så mange år til, at renters rente kan gøre sit. Men hvis du først kommer i gang med at investere som måske i 40-årig, jamen, så dur det nok ikke, at du kun investerer 500 kroner om måneden. Fordi selvfølgelig så vil du ikke få lige så meget ud af det, som ham, der har investeret som 18-årig for de her 500 kroner. Så skal du have lige så meget ud af det, jamen, så kræver det jo selvfølgelig, at du investerer væsentligt mere. Og man er måske i et tid i sit liv, når man er 40 år, hvor man har børn, man har hus, man har en pokkers masse udgifter, og det kan måske være rigtig svært at så rent faktisk kunne se det som en mulighed, at man kan lægge penge til side til investering. Og det er jo simpelthen bare et prioriteringsspørgsmål, man jo så må gøre op med sig selv. Har man mulighed for at så kunne skære i nogle udgifter? Har man mulighed for at kunne bo billigere, eller hvad det nu end måtte være, for til gengæld at kunne investere sine penge? Det er jo selvfølgelig et individuelt valg. Jeg vil dog mene, at langt de fleste de kan godt finde penge ved at skære nogle udgifter fra. Men det er jo selvfølgelig igen, det er jo et prioriteringsspørgsmål. Har man lyst til at undvære noget nu, for at kunne få væsentligt mere senere i livet? Og hvis du for eksempel starter med at investere som 40-årig, så vil du stadigvæk kunne få rigtig meget ud af at investere over for eksempel en periode på 20 år. Men igen her, hvis drømmen er, at man gerne vil have millioner af kroner og kunne leve en rigtig luksuøs pensionstilværelse, jamen så kræver det selvfølgelig, at du investerer noget mere om måneden for at kunne komme op og så få de her millioner af kroner ved at lade renters rente skøre sit over en periode på f.eks. 20 år. Så helt klart, det der skal være fokus allerførst, hvis man er en af dem, der kommer lidt senere i gang med at investere, jamen det er simpelthen som noget af det første, fokusere på, jamen, hvordan kan jeg skabe så stort en plads i min økonomi, at jeg kan investere et rimelig stort beløb. Så før man overhovedet går i gang med at så tænke på, hvad man vil investere i, fokusere på, jamen, hvordan kan jeg skaffe flest mulige penge at investere for. Når man bare er kommet senere i gang med det her, så bliver man bare nødt til at så erkende, at hvis man skal kunne få rigtig meget ud af det, så må man bare finde flere penge at kunne investere for om måneden.
hvis man er i den her periode, slut 30'erne til, lad os sige, start 50'erne, hvad så med ens fordeling, hvad kan man sige i forhold til det her? Jamen, der vil jeg stadigvæk godt mene, at man godt kan fokusere primært på aktier, måske 100% på aktier, især hvis man er måske i starten af den her periode. Fordi når vi ser os historisk på det, det er jo selvfølgelig ingen garanti for, at tingene bliver sådan i fremtiden, men historisk set, jamen, så har du altid tjent penge på aktier over tid. Og hvis du har en periode på, lad os sige, minimum 10 år, jamen så tror jeg, eller så vil jeg mene, at så vil langt de fleste komme til at tjene rimelig gode penge på at investere i aktier, så længe man har en bred aktieportefølje, altså du investerer i mange forskellige sektorer, du investerer på tværs af mange forskellige lande for at kunne sprede din risiko. Det kan godt være, at man ikke får det her kæmpe store afkast, som hvis du havde investeret i Amazon eller Tesla for noget tid siden. Men du er sådan rimelig sikker på at få sådan en rimelig stabilt afkast. Hvis vi ser sådan tilbage de seneste 40 år for eksempel, jamen så hvis du havde investeret bare i det gennemsnitlige amerikanske marked, jamen så ville du have fået et gennemsnitligt årligt afkast på 10%. Og ser vi tilbage de seneste 10 år, jamen så ligger det afkast på gennemsnitligt 12% om året. Så bare investering i 10 år, det kan give rigtig mange penge. Men det kræver selvfølgelig også, at du skubber, eller du får skudt en ordentlig mængde penge ind i den her renters rentes mølle, sådan så det kan generere noget, som kan generere noget mere og sådan noget over tid. Så selvom du måske først kommer i gang med at investere som for eksempel 40 år, så vil jeg stadigvæk mene, at det er stadigvæk et tidspunkt, hvor du stadigvæk kan nå og så få rigtig meget ud af og så investere dine penge. Det er bestemt ikke et tidspunkt, hvor jeg vil mene, at det er for sent at komme i gang med at investere. Det her, det var egentlig bare sådan lidt, hvor jeg luftede lidt mine tanker omkring det her. Og specielt fordi jeg oftest får det her spørgsmål fra nogen, eller får den her forklaring fra nogen om, at de synes, det er for sent at komme i gang med at investere, fordi man er x antal år. Så I må rigtig gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tænker omkring det her. Er der sådan en alder, hvor I tænker, jamen det her, der kan det i hvert fald slet ikke betale sig og så investere overhovedet? Eller hvad er der af nogle gode råd, for eksempel, I kan give til folk, der synes, de er kommet i gang med at investere for sent? Har I også gjort det, husk også, I må rigtig gerne klikke på like-knappen. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang. Kan I have det rigtig godt.